Okay. Det her er badenymferne af Husum-klanen, Adelaide-afdelingen, som nu gerne vil synge en julesang. Vi kommer helt i julestemning af at være her med 30 grader i Queensland. Er I klar til at synge? Bjælleklang, bjælleklang over vej og by. Jeg kan ikke huske mere, men jeg tager mig en mad med sky. Hey, bjælleklang, bjælleklang, når snø er lang. Kan I sige glædelig jul? Det er mor ikke glad for at høre. Nej, kan I sige glædelig jul? Ja, glædelig jul og godt nyt hår. Glædelig jul og godt nyt hår. Ja. Glædelig jul. Og så siger vi det på engelsk. Merry Christmas and Happy New Year. Happy New Year. Ja, and a Happy New Year.